If I die young, bury me in satin, lay me down on a bed of roses, sink me in the river at dawn, send me away with the words of a love song. Oh, oh, Lord, make. Hej alle sammen. Ja, jeg er så blevet spurgt mange gange nu, om jeg begynder at lave videoer. Og så tænkte jeg, at jeg har lige modtaget et produkt, så en gang skal jo være den første. Men kvaliteten er dog ikke så god, da jeg filmer fra mit webcam på min computer. Så det håber jeg, I overlever. Og undskyld, jeg ikke lige er den flotteste lige nu, men jeg er også lige stået op efter en hård nat. Jeg har modtaget det her produkt fra Have It All, hvor jeg blev kontaktet af en. Og I kan så også få det her produkt bare til en meget billigere pris. Normalprisen er 3,99, men hvis I skriver mit navn, så får I 40% rabat på den. Jamen som sagt, så modtog jeg over det her produkt i går, som er sådan en eyelash serum, hvor det kan gøre ens vipper længere. Jeg er rigtig spændt på, om det virker, da jeg har altid været sådan lidt skeptisk med, om sådan noget her det faktisk virker, da der er forskellige meninger om det, og nogen kan ikke se forskel. Men nu er jeg spændt på at se, om det giver en forandring for mig. Den her Timo eyelash serum, den giver dig fyldige og længere og stærkere øjenvipper. Og jeg kan lige vise jer, hvordan den virker. Og du kan først se resultater efter 6-8 uger, så det er rigtig spændende. Hvor tit skal man bruge det? Jamen for at få det bedste resultat ud af det, så vil de anbefale, at man gør det en gang om dagen. Der står inde på deres hjemmeside, at for at huske det, så kan man anvende den lige inden man går i seng. Fordelen ved det her produkt, det er, at man får naturlige smukke øjne, og man får meget længere og stærkere og fyldigere vipper. Og ens vipper bliver også mørkere.